bedste ved at være praktikant, det er helt klart det ansvar, man får herinde. Og at du får lov til at afprøve så mange forskellige ting. Man er med i livet som rekrutteringskonsulent fra A til Z. Du er med til at udarbejde stillingsopslag. Du lærer, hvordan du afholder de rigtige kandidatinterviews. Du afholder selv interviews og screener folk i forhold til bestemte stillinger. Og så er der selvfølgelig også en masse administrativt arbejde som ansættelsesaftaler, løn, registrering af sygdom osv. for de vikarer, der nu er her. Du styrer ind i en proces stort set selv. Det har givet mig rigtig meget, både på det faglige og på det personlige plan, at få det ansvar herinde. Kultur herinde er rigtig god. Selvom alle har travlt, så er der altid tid til at snakke over frokost. Det synes jeg er rigtig vigtigt for en arbejdsplads. Jeg har fundet ud af, at det er i den her branche, jeg skal være. Det er med mennesker, jeg skal arbejde med hjemme. Det er folk i alle forskellige lag, man arbejder med, høj som lav. Og det synes jeg har været rigtig spændende.